Hvordan laver jeg maden på jeres hold? Vi fordeler opgaverne i turbidder, så alle får en opgave. Hvem har bestemt, hvad for noget mad I skal lave? Det har Bole, eller det har lærerne. Har I ikke været med til at bestemme maden? Hvordan skal det blive ud af det? Nu kan vi ikke. Har I overhovedet bestemt noget? Ikke nu. Hvad skal I bruge maden til? Vi skal bruge det til jer. Ja. Skal vi have det af? Hvordan laver jeg maden på dit madhold? Hvordan laver jeg maden på dit madhold? Vi skærer løg og vi gør hver vores forskellige ting. Jeg skærer løg og grader og de andre skærer gulerod og ja, vi blander det så til sidst, og det giver jo så til den der ret. Hvem bestemmer, hvad for noget mad I skal lave? Det var sgu svært. Jeg ved ikke om det er... Ved du hvad, jeg tror sgu det er Lene, men vores mad og sådan, hvad for noget vi skal, det er sådan noget boliviansk. Det er sådan domineret af Bolivia. Hvad skal I bruge maden til? Magnus. Hvad skal I bruge maden til? Ja, vi skal jo spise den selvfølgelig. Ja, vi skal bruge maden til at spise den. Dag eller hvad? Hvad for noget mad er særligt tilrettelagt boliviansk? Stop, du skal lige snakke lidt klart tydeligt. Hvad sagde du? Hvad for noget mad er særligt tilrettelagt boliviansk? Alt den mad, vi laver. Hvordan laver I maden? Ja, vi starter kød, og så vi starter først op med at vaske hænder. Og så skal vi tørre dem, og så skal vi finde de ting. Okay. Hvem bestemmer hvad for noget mad, vi skal lave? Det gør Randi og Charlotte og Pindamerne. Hvad skal I bruge maden til? Til middagsmad, til aftensmad. Hvad for noget af maden er særligt tilrettelagt boliviansk? Det er boliviansk salat. Hvad? Boliviansk salat. Hvad for noget mad laver I? Vi laver både sådan nogle kanorer og alt sådan. Hvor lang tid bruger I på at lave maden? I dag har vi brugt 3 timer på det hele. Hvordan køber I ind? Det er køkkenet, de bestiller hos en firma.